Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg tegne en Pokémon. Så det I kan se her. Jeg har 4 Pokémon-kort. Den første er den her, og er Cramorant, tror jeg nok den hedder. Altså hvis I kloger til Pokémon af mig, så kan det sagtens være, den ikke hedder Yanma, tror jeg nok den hedder. Yuanma eller sådan noget. Altså, jeg er ikke så god til Pokémon-navnet. Clamperl, hvad den her hedder. Clamperl. Og så har vi Seal. Så nu trækker jeg et kort, og så skal vi se, hvad for en jeg skal tegne. Det er blevet Seal. Så vil jeg tegne. Så det jeg starter med er at se. Jeg starter med hovedet. I kan se her. Den ser sådan her ud. Den har sådan et horn på hovedet og nogle tænder. Det er en vand-Pokémon. Lad os starte med det horn, den havde på sit hoved. Hvis vi lige kan komme op her og stå, så er det måske bedre at se. Kan I se det? Godt. Så har jeg tegnet den. Så skal vi i gang med at tegne noget på hovedet. Vent lige. Lidt mere. Den har jeg. Godt. Så tegner vi lige det. Godt. Så tegner vi hovedet herned til. Og så gør man den side. Så har vi denne her. Det går ned her, og så har vi en næse. Og så har vi det her igen. Så er der nogle tænder. Godt. Nu hvor vi har tegnet det meste af hovedet, så skal vi måske i gang med kroppen. Så den har en vende, der går ud her. Så tegner vi dut. Så har vi, hvor det går ud her. Så har vi 5 her. Det bliver aldrig så god lige i starten. Men altså, så har vi jo den her. Så tror jeg, vi tegner lidt ned, så vi har plads til at tegne det her. Og det er så hele dens krop. Og så begynder vi bare at tegne. Og tegne. Man kan se, at øvelse gør mester. Nå, nu har vi tegnet Seal. Så har vi vandsymbol og skriver Seal. Jeg kan lige vente den rigtige vej for jer. Vi skal bare i gang med at farve. Vi har ikke så mange ting at farve, men vi kan lige farve lidt af det, så vi har tungen, den skal være rød. Så skal vi lige, måske skal vi lige tage stregerne op med denne her twist. Så derfor tager vi lige
Se, så har vi farvet nogle øjne. Og så har vi lige hornet på toppen. Og der har vi Seal. Så kan vi tegne det her vandsymbol, vi lige har givet ham. Det farver vi lige en blå farve. Og så kan vi farve lidt skygge på. Og så har vi jo også lidt Seal, har lidt blå på sig, så det skal vi lige hurtigt have med. Det var denne her Pokémon. I næste video trækker vi en ny Pokémon. Den næste video vil nok komme ud i morgen eller et eller andet. Og så håber jeg bare, at I får en god påske. Hej hej!